Jeg er Rasmus Paludan, frihedens soldat, de svages beskytter, samfundets vogter, danernes lys og partileder for Stram Kurs. Og jeg står nu på Heimdalsvej i Frederikssund, en kendt taberghetto, hvor der bor en hel masse kriminelle samfundstabere. Der bor givetvis også andre mennesker, som af økonomiske og socioøkonomiske årsager er forpligtet til at bo her, fordi de ikke har muligheden for at flytte væk fra det her helvede sted. Men der bor også mange kriminelle samfundstabere, og det er berygtet, og det har allerede været et problem for 10 år siden, melder folk om blandt andet på sociale medier. Vi demonstrerer i dag, som altid, for frihed og mod ghettoens kriminelle samfundstabere, men der er et ekstra krydderi på dagens demonstration, og det er, at vi inviterer alle, der har lyst til at komme og tegne, fordi vi synes, det er meget vigtigt at fejre ytringsfriheden, at være i sandhed frihedens soldat, og det betyder også, at man må tegne, hvad man har lyst til i Danmark, kun under ansvar for loven, og da blasfemiparagrafen bliver Jeg er Rasmus Paludan, frihedens soldat, de svages vogter, danernes lys, og står stadig i taberghettoen Heim-Homodalsvej i Frederikssund, hvor man må sige, der bor mange kriminelle samfundstabere. Og det er vi selvfølgelig ikke glade for, men vi glæder os over, at vi alligevel kan demonstrere her for Danmark og mod ghettoens kriminelle samfundstabere, og at vi kan invitere folk til at komme og tage. Det er meget fint. Der er et fremmøde af diverse, og de må jo gøre, hvad de vil, kan man sige. Men det minder mig om, at jeg skal fortælle om, hvad det i virkeligheden er, vi kæmper for. Og det er sådan set meget enkelt. Betingelsen for, at man kan få lov til at være i Danmark som en værdsat gæst. Dansker bliver man ikke. Det kræver, at man er etnisk dansker som udgangspunkt, eller spædadoptiv barn. Men hvis man ikke opfylder den betingelse, eller jøde, fordi vi har en meget lille anerkendt jødisk befolkningsgruppe også. Men hvis man ikke tilhører de 3 grupper, så kan man ikke være dansker. Men man kan være en værdsat gæst eller en værdsat fremmed. Og den kategori, som jo er betydeligt bedre end kategorien fremmede fjender eller samfundstabere eller menneskeligt affald, der skal ud af landet og hjem til deres egen lortlande, kategorien af værdsatte gæster, værdsatte fremmede, den har sådan set 2 betingelser for, at man kan være i den kategori. Og de 2 betingelser, det er, at man har vilje, og man har evne. Hvis man har vilje og evne til at bo i Danmark og opfylder de 2 betingelser, så kan man under visse omstændigheder få lov til at bo i Danmark. Det er klart, at vilje og evne er ikke nok i sig selv, men hvis man for eksempel gifter sig med en dansker og gerne vil bo i Danmark med sin danske ægtefælle, så vil man rimeligvis i visse tilfælde kunne gøre det, hvis man opfylder betingelserne om vilje og evne, og ikke kommer fra et muslimsk land. Der er selvfølgelig stadigvæk nogle kriterier ud over det. For eksempel er det ikke så godt, hvis man kommer fra Afrika, men det er der sådan åbenlyse årsager til. Men altså hele Mellemøsten og Afrika, det er sådan set no-go. Vi har alt rigeligt fra de lande, vi har prøvet, hvordan det fungerer. Det fungerer meget ringe. Så med undtagelse af Nasser Carter og nogle få andre, så siger vi tak, nej tak. Vilje er defineret som kærlighed til Danmark, kærlighed til danskere, accept af og kærlighed til danske normer, dansk kultur, dansk historie, dansk patriotisme og nationen Danmark. Det er viljen til at være en værdsat fremmed, en værdsat gæst i Danmark. Evnen, ja, det er i bund og grund uddannelse og IQ. Uddannelse, det giver sig selv. Man skal have en eller anden form for uddannelse, som gør, at man egner sig til at have et job i Danmark.